Hej, jeg vil gameplay, og vi optager noget Minecraft, og ja, jeg ved ikke lige, hvad jeg skal lave, men jeg kan bare have til andre, og underligt nok, det her, det er en håndpistol. Og vores dyr er væk. Ja, så her er min pris. Ja. Jeg går ud og hugger noget træ. Jeg ved ikke lige, om det er sjovt at sidde og kigge på, men det er der noget, hvor har jeg en økse, jeg laver bare en. I må skrive i kommentaren, hvis det er, at jeg skal filme noget andet, eller vil se noget andet, men ja. Der var jeg for langt op. Om I vil se Team Fortress eller Minecraft, mere Minecraft eller. Ja. Men jeg håber, I gider se min video i hvert fald, og min FPS er lav. Nå, ja. Synes der ikke rigtig mere at lave.